Yes, god lørdag. Så er jeg været afsted til Netto, selv flasker. 30 kroner købt popcorn og sodavand. Så jeg havde 40 kroner i min pung. Så jeg har faktisk ikke brugt penge på min kaskredit. Så jeg synes, jeg skal prøve at lade være med at bruge penge på den kaskredit. Jeg skal kun bruge det til noget, der er noget, jeg virkelig jeg mangler. For eksempel toiletpapir, køkkenrulle eller andet der. Opvaskemiddel, eller virkelig, jeg mangler og savner noget cola eller sådan noget. Jeg har jo stadig cola og sådan noget. Jeg kommer at glemme det af min YouTube-penge, skal jeg jo så bruge 1000 kroner, og dem skal jeg jo så bruge. Så se, jeg har kun 1000 kroner tilbage med YouTube-penge, og de skal sådan set spares op, jo. Fordi min lille opsparing til regning er jo næsten væk, jo. Jeg vil lukke nu. Fordi jeg begynder at læse om biler. Så jeg har mangler ikke noget, så der er ingen grund til bare at gå ned og købe noget. Jeg har også min anden kassekredit, der er lidt penge på. Den, som er blevet brugt til min shopkredit, der er også penge på den. Men lad den bare være der, fordi så kommer der et afdrag ind på den næste måned. Så står der endnu flere penge på det. Jeg vil nu til at drikke noget mere vand. Så lidt spare på den her cola. Så det gør heller ikke noget, jeg så lige løber tør for agurk og tomat og sådan. Altså en spand tomat koster over 20 kroner, det kan jeg jo få. Du får nærmest 6 liter cola, så jeg er nærmest nemmere. Jeg vil hellere have 6 liter cola end 500 gram tomater lige nu. Så kan jeg også prøve at sidste penge på det. Så ej, sådan en cola koster 7,25 kr, så tre af dem er jo nej, må ikke tage væsken her, tre af dem er jo 22 kroner. Det siger, jeg skal bare have tre flasker og 22 kroner. Og så har jeg i min pung. Så gør det på den måde. Så lad os gøre det sådan. Når der er 20, 30, 40, 45, 46, 47 kroner. Så der er faktisk til, prøv lige på at strække det cola der til næste weekend. Jeg har stadig med det til benzin. Min gamle mor kom ikke, fordi jeg kapte så godt. Jeg har stadig hævet 400 kroner. Men det er ikke mit det til benzin. Til min gamle mor. Jeg donerer til benzin. Så når jeg havde det ikke så godt, så kan jeg ikke komme, fordi jeg har høfeber og sådan noget. Så kan jeg godt selvfølgelig bare køre forbi og hente pengene, så det må du gøre en gang i næste uge. Ej, nu har jeg hævet de penge over 14 dage siden. Og menneske på 10, så bruger jeg altså ikke de penge der. Så altså lige nu har vi så bare ikke nogen penge, så jeg mangler så heller ikke noget. Der er jo så penge på min, ja, der er så også penge på min shopkredit selvfølgelig. Det kort har jeg gemt væk. Du skal ikke bruge det der åndssvage shopkredit. Der er sådan et gebyr på 300 kroner om måneden næsten. Det er så uanset om der er minus 2.000 eller 18.000, så er der altså dårligt kort. Det andet er bedre, min kassekredit er bedre, fordi der betaler mig kun renter og sådan noget. Så den der åndssvage kaskredit der, shopkredit, skal ned på 0 kroner. Fordi så kan jeg få de der cirka 300 mere måneder. Så er du nødt til at begynde at få de penge ned, så du skal ikke bruge penge mere på den åndssvage kredit. Så det er så den sidste kredit, jeg skal bruge en gang. Men der er altså 2 gange 20.000, man kan altså nærmest købe en bil, jo. Kan også købe nogle autobaner, eller altså biler til under 20.000. Så man kan altså nærmest købe en bil på kortet. Eller noget af beløbet kunne jeg godt, hvis jeg havde 10.000 selv, og så
20.000 på kortet, så jeg ved ikke, om man kan betale noget, der koster 20.000 på en gang. Så det kan man vel nok godt måske, eller så må jeg jo trække det, hvis det ikke er en auto, så trækker de jo så pengene flere gange eller så. Jeg ved det ikke. Så men lad os bare være med at bruge nogle penge så. Fordi reelt har jeg jo ikke nogen penge. Fordi så er der så lidt mere penge, juni bliver også lav med penge, fordi jeg skal stadigvæk betale lige så meget, som jeg plejer til juni, fordi jeg skal også betale afdrag til min jobkredit nu. Mangler sidste afdrag, så det er først fra juli. I juli har jeg lidt ekstra måske, men der så begynder elregning og bredbånd igen, plus kan der komme noget andet, så hele tiden et eller andet, der sker. Så det bliver så nødt til, at hver gang jeg har mulighed for det, må lægge en 1000 kroner til side, eller 500. Fordi der sker et eller andet, hele tiden sker der et eller andet uventet. Der gør, at jeg skal bruge nogle ekstra penge til et eller andet. Så det er også derfor, at man har sådan en ekstra opsparing til uventet udgifter. Det er jo så næsten væk nu, så det duer ikke. Så min førtidspension kan jeg så stoppe en fejl på et tidspunkt. Så jeg vil uploade det her, som jeg med som filer. Til om aftenen, og så vil se det der øjlevisor. Jeg trænger til et bad og barbering, så det kunne vi jo så gøre i eftermiddag. Så man lader sig være med at lade være med at bruge nogle penge, så der er ikke nødvendigt. Man må bare købe noget, køber noget cola for sidste penge.